Hej, det er mig. Som vi nok kan se på titlen, så vil jeg lave en video om den vej jeg går, når jeg går hjem fra min morfar. Så det er sådan, fordi jeg vidste ikke lige, hvad jeg skulle lave, og så tænkte jeg laver det lige en YouTube-video. Så nu kommer vejen. Min morfar han bor sådan dernede, og jeg går opad her, fordi jeg skal op på Højsletten, og så går jeg den vej opad. Ja. Der kommer en stejl bakke heroppe. Det er faktisk meget flot lige her. Det er sådan set meget hyggeligt at lige gå alene og bare slappe af. Og forresten, jeg har fået ny fidget spinner. Den er grøn, den er sej nok, så det er fedt nok. Og jeg lige har fået en god fidget spinner. De er meget bedre end de andre. Det er sådan nogle sorte, som ikke er så gode. De kan ikke sådan anbefales. Men de var i hvert fald billige. Så nu går vi op ad den stejle bakke. Vi kom dernede fra. Vi går op ad en stejl bakke. Det er rimelig luksushus, der er her. Hvor overvejer de at bo heroppe med den her udsigt? Det var flot. Ja. Nå, jeg kan faktisk godt lide at gå. Det er sådan hyggeligt nok på sin udsigt. Det må være fedt at bo heroppe. Nu går jeg sådan en sti for at komme ind til det oprindelige Højsletten. Det var bare Teglbakken. Nu er jeg på vej ind til det oprindelige Højsletten. Så kommer vi ned ad sådan en sti her, som for hen til Højsletten, som jeg lige sagde. Der er rigtig mange huse op på Højsletten. Så skal vi lige passe på grenen her. Og hvis der er noget, der rasler i baggrunden, så er det bare min pose. Det må jeg undskylde. Så kommer vi op her. Du kan gå lige ud, og du kan gå til højre. Men vi vælger at gå lige ud. Ja. Vi går lige ud. Der er nogle mennesker derhenne, så jeg filmer ikke lige en lille kort del, fordi ja, hvis de ikke gider de filmer, så tager vi respekt til det. Så der bliver lige sort skærm nu. 3, 2, 1.
det var det. Så går vi bare længere hen ad den her sti, som fører til en anden sti. Hvis man går ned ad den sti, så kommer man ud på en vej. Og så lige op ad den vej, så kommer mit hus. Undskyld, hvis der er rimelig meget blæs. Det er sådan ret nok. Wow, shit, det er et stort badebassin derinde, men holy fuck. Hej Min! Hej Min! Hej. Ja, det var en af fra min parallelklasse, som jeg er gode venner med. Ja. Jeg går sådan ned ad stien stadigvæk. Den er sådan... Der ligger en helvedes masse hus her. Det er hyggeligt nok. Så går vi nedad her. Det er rimelig... Overvej den der blomst. Nej, der står der noget om det på min trøje. Ja, okay. Jeg mødte lige en person, jeg prankede ham lige med. Eller jeg prankede ham ikke sådan. Men jeg sagde sådan, han sagde sådan, jeg tror ikke godt, I hørte det. Hvad laver du? Så sagde han, og så sagde jeg, ikke noget, altså, ja. Ja. Se, nu kommer vi ned, så kom vi derfra til hertil. Sådan kommer der en vej dernede. Okay, når man tænker over det. Shit, jeg har egentlig mødt mange mennesker på den her tur. Der var sådan 5 mennesker derhenne. Ja. Nu er der sådan meget lys derhenne, men det er altså en vej. Det er sådan en åbning. Der er en sø hernede. Jeg kan bare ikke se den, det kan jeg lige om lidt. Jeg tænker lige, at gå ned til den der sø der. Ordentligt på. Ja. Lige på vej til dig. Ja, det er helt vildt meget jul lige nu. Se. Så her så står der, det er en privat skov, men giver offentligheden lov til at gå ned til søen, men kun fra denne sti. Det er ikke tilladt at færdes andre steder i skoven. Hunde skal føres i snor. Henkastning af affald er forbudt. Hjælp med at holde det pænt. Fiskeri i søen er forbudt. Overholdes dette ikke, må vi desværre lukke for adgangen. Ejerne. Damn. Vi går ned. Der er bander. Rap. Nå, de er søde. Shit, de er mange mænd her. De invaderer mig. Hej, rabænder. Hej. Fuck mig. Okay. Hej, rabænder. Damn. Det er faktisk ordentligt nøjeren, det der. Ej, der var lidt min pose. Det var ikke så godt. Nej. Fuck, jeg skal væk på de der ender, mand. Fuck, de var nøjeren. Vi er oppe igen. Se, nu kan I se vejen. Det der, dem der bor derinde, det er ejerne af den der sø der. Der er en hund. Ej. Nå, er du sød. Hej. Nå, er du nuttet. Nu er vi faktisk sådan 5 hus væk fra mit hus.
derovre. Mit hus er faktisk lige herhen, så vi er snart ved at være i mål. Så er vi der. Eller ikke endnu, men sådan lige om lidt. Så går vi derhen. Ordentligt på. Klar til at feste. Og forresten, det er søndag i dag. Så ja. Det er smukt. Så kommer lige en bil. Så er vi her. Herinde. Der er det. Alt det sker. Nu vil jeg sige tak fordi I så med, og vi ses i næste video. I kan lige se mit hus her. Og vi ses.